skal jeg fortælle dig en historie, der hedder Junglebogen. Du kan selv følge med i din egen bog imens. Når du hører denne lyd, skal du bladre videre til næste side. Og så begynder vi. Dette er historien om en lille dreng, der blev kaldt Mowgli. Det hele begyndte en nat, da Bagheera, den sorte panter, fandt ham dybt inde i junglen. Mowgli græd og var frygtelig sulten. Han havde ingen mor eller far, og Bagheera vidste, at menneskeungen ville dø, hvis man lod den ligge helt alene her i junglen. Så han bar den hen til en ulvefamilie, som lige havde fået et kuld unger. Her voksede Mowgli så op. Mowgli måtte lære at klare sig selv, og livet var farligt i junglen. Men Bagheera holdt sig altid i nærheden af ham, så han kunne hjælpe, hvis det var nødvendigt. En dag mødte de elefantpatruljen. Den blev anført af oberst Hachi, som altid marcherede i spidsen for sine berømte tykhuler. Hachi synes ikke om, at Mowgli fulgte med i glædet. Hvad? En menneskeunge? En forræder? Jeg tåler ikke menneskeunger i min jungle. Alle, holdt! Hold op med det der. Det er ikke din jungle. Stille i rækkerne. Tal ikke i glædet. Men så forklarede Bagheera, at Mowgli var sammen med ham, og en dag skulle bringes tilbage til menneskets landsby. Der var andre i junglen, som ikke brød sig om Mowgli. En af dem var den sultne pythonslange, Kaa. Den kunne hypnotisere næsten alle med sine gule øjne. En dag mødte de hinanden. Kaa skulle lige til at æde Mowgli. Men Bagheera skyndte sig, kom ham til hjælp og fik reddet ham i sidste øjeblik. Mowglis allerfarligste fjende var Shere Khan, tigeren, der hadede alle mennesker. Shere Khan havde nemlig svoret at dræbe den lille Mowgli, fordi han var bange for, at han skulle vokse op og blive jæger. Bagheera havde nok at gøre med at beskytte Mowgli. Ulveflokkens anfører vidste, at det ikke var muligt at tale fornuft med Shere Khan. Menneskeungen må væk fra junglen, sagde han. Vi vil bede Bagheera om at bringe ham til menneskets landsby. Bagheera lovede at følge ham på vej, men Mowgli havde ikke spor lyst til at forlade ulveflokken. Jeg vil blive her i junglen, råbte han. Og forresten er jeg slet ikke bange for Shere Khan. Mowgli ville slet ikke høre på Bagheeras advarsler om, at han ikke kunne klare sig alene. Og han flygtede ind i junglen. Men ret længe fik han nu ikke lov at være alene. Den første, han mødte, var den store bjørn Baloo, der var lige så dum, som han var glad og god. De blev hurtigt gode venner, og Baloo tog Mowgli med ud på en dejlig svømmetur i floden. Mowgli lå på bamsens tykke mave, mens de dovent flød afsted. Det er rent og skært nødvendige, det elementært nødvendige, det er det, som du har brug for på din vej. Det er nu og her nødvendige, uden det vi svært elendige, men få det der nødvendige af en leg. Min tid er min egen, der er ingen system, og dagen og vejen er ingen problem. Den honning bierne laver til, for jeg så meget er jeg vil.
Og hvis du vender en sten, vær sko, der er myre nok til os begge to. Det er svært nødvendige, det kommer af sig selv. Af sig selv? Helt af sig selv. Det var selvfølgelig ikke længe, før noget gik galt. Baloo var ikke det store løb. En flok aber kom farende ned fra træerne, greb fat i Mowgli og svingede afsted med ham fra trætop til trætop. Hverken Baloo eller Bagheera kunne nå at stanse dem. Der var ingen tvivl om, hvor aberne skulle hen. De tog ham med til en gammel slotsruin, hvor deres skøre gamle leder, kong Louis, boede. Baloo og Bagheera skyndte sig derhen. Kong Louis lovede Mowgli, at han ville hjælpe ham, så han kunne blive i junglen. På én betingelse. Mowgli skulle lære ham, hvordan mennesket laver ild. Bravo, kong Louis. Du er mægtig god. Men husk nu din del af vores aftale. Giv mig opskriften på mandens røde ild. Jamen, jeg aner ikke, hvordan man laver ild. Mowglis liv var i fare, men han kunne jo ikke fortælle noget, han ikke vidste. Nu var det på tide, at Baloo og Bagheera greb ind. Mens du laver forvirring, redder jeg ham, sagde Bagheera. Baloo forklædte sig som abepige, men kong Louis genkendte ham hurtigt, og så gik den vilde jagt. Mens Baloo og kong Louis tumlede rundt efter hinanden, ramte de en af de søjler, der bar slottet. Rædselsslagen ved tanken om, at slottet kunne styrte sammen, måtte kong Louis selv hen og erstatte søjlen. Og mens han rakte armene ud og forsøgte at støtte sit vaklende slot, flygtede de tre værre. Nu var det endnu farligere for Mowgli at blive i junglen. Bagheera og Baloo besluttede, at han hurtigst muligt skulle bringes til menneskelandsbyen. Men jeg ved ikke, råbte Mowgli. Og I har sagt, at I er mine bedste venner. Inden de nåede at svare, var han forsvundet dybt ind i junglen. De begyndte straks at lede efter ham. Og fandt ham samtidig. Shere Khan, en vissende skarpe fyr, blottede de store hugtænder og satte af i et vældigt spring. Men Baloo kunne også være hurtig. I samme øjeblik Shere Khan kastede sig gennem luften, fik den gode gamle bamse fat i tigerens hale. Det blev en voldsom kamp mellem de to. Shere Khan sprang frem og tilbage, slog vildt om sig og prøvede forgæves at få fat i Baloo. Men bjørnen slap ikke sit greb i dens hale. Alle junglens papegøjer hylede og skreg af spænding, mens Shere Khan slog smæld med sin hale, som var den en pisk. Hvordan skulle Baloo dog klare sig? Pludselig flammede et lyn op. Og et vældigt tordenvejr rullede hen over junglen. Et træ, der var hundrede år gammelt, knækkede sammen som en tændstik og kom i brand. Mowgli vidste, at det eneste en tiger frygter, er ild. Han greb en brændende gren og løb hen til tigeren med den. Og Shere Khan blev så bange for flammerne, at den forsvandt som en komet. Nu vidste de alle, at de aldrig skulle se tigeren mere i denne del af junglen. Mowgli, Baloo og Bagheera lovede hinanden, at intet nogensinde skulle skille dem igen. Men pludselig hørte de nogen synge et sted langt derfra. Det var en pige fra menneskets landsby. Hun var nede ved floden for at hente vand til sin mor. Mowgli gik forsigtigt nærmere
og begyndte at tale med hende. Lidt efter tog han vandkrukken og bar den hjem til landsbyen for hende. De vidste alle, at det var her, Mowgli hørte til. Endelig var han i sikkerhed. Her ville han få det godt.